Velkommen til Veteranbilklubben i Christiania. Og jeg har tænkt mig at fortælle om mit bilprojekt her. Og det er en Riley Kestrel fra 1934. Den står herhenne klodset op. Jeg vil gennemgå med så mange detaljer som muligt alle de store og små ting, som jeg er i gang med den. Og har brugt de sidste halvårs tid på at arbejde med. Faktisk fik jeg den for 2 år siden, og der var også det første år en hel del. Det var mere sådan små ting med karburatorer og den slags. Men her står den altså. Og flot ser den ud. Den har ikke nogen hjul på. Den har ikke nogen motor i. Den har ikke nogen gearkasse i. Der er mange ting, som jeg skal fortælle om her, som er på vej. Men hvis man kigger på den her forfra, så er det jo en smuk bil for det første. Køleren er væk. Lygterne her er blevet renset selvfølgelig. Poleret, paraboler og den slags. Nye pakninger er sat her i de små lanterner på forskærmene. Og hvis man kigger ned i det store sorte hul her, så vil man også kunne se, at hele styretøjet sidder løst. Altså det vil sige, her det går ind til rattet, og her retstammen, og det sidder løst, fordi motoren og gearkassen skulle ud, og det var så påkrævet. Her i motorrummet, der er jo blevet fint efterhånden nymalet her. De her gummilister, de bliver monteret her, så der ikke er nogen skarpe kanter. Men ellers så er det blevet meget, det er aluminium her, og det er blevet malet fint sort. Og det gør jeg jo ikke sådan på den måde, at det bliver sådan helt fuldstændig pianolak. Det vil være synd at sige. Men det bliver sort, og den kommer til at se ud som en ældre dame på de 86 år, som faktisk er. Små gummifittings til at stoppe vinden fra at køre ind ved retstammen har jeg købt i England og skal have monteret her. Det bliver ikke nemt, fordi jeg har egentlig ikke tænkt mig at skille det ad. Så muligvis så slisser jeg den op og sætter den på, men det vil vise sig. En lille detalje, jeg lavede i går. Hernede i sikringsboksen ligger der noget asbestpakning hernede. Det har jeg skiftet ud. Der er mange små ting, som man hele tiden bliver nødt til at holde øje med. Hvad er der? Er der slitage eller hvordan? Ellers så ser det jo alt sammen ret fint ud. Nogle moderne sikringer og nogle meget gamle sikringer. Og der sidder nogle varmetråde hernede, som nu altså er beskyttet bag asbesten. Og en til småtingsafdelingen hører også, at jeg skal have skiftet vinduesviskerblade. Og det er selvfølgelig klart, at englænderne har sendt de forkerte. De her, de passer. Det er de gamle. Men de nye, jeg har fået, de passer selvfølgelig ikke. Og så bliver man også nødt til at få sendt nogle nye over nu. Det koster ca. 30 kroner for sådan et par vinduesviskerblade, så det er ikke det store. Her er strømspolen. Den skal væk. Fordi nu går jeg væk fra strømfordeler og strømspole til magneten, som vi kommer til om et øjeblik. Det er en bil, som er født med centralsmøresystem, og det betyder, at det her reservoir med olie er tilknyttet en pumpe. Og pumpen er selvfølgelig i stykker, og de her læderpakninger af synderen, det er gamle læderpakninger, som faktisk egentlig er intakte, men blevet meget møre og dårlige. Så dem skal jeg lave nye af nu. Jeg har læder, der ligger i vand, så jeg kan få dem genetableret. Og rent faktisk, så er det næste punkt her så at få skiftet alle kårrørene. Eller ikke dem alle faktisk, men en del af dem, i hvert fald dem, der er knækket. De skal skiftes, og så skal de tilsluttes og tjekkes for, at der kan løbe olie igennem fint, når man pumper. Og så bliver det sikkert godt. Pumpesystemet pumper ned til pedalsystemet, til kardanledet, og forskellige andre steder også styretøjet, og sørge for, at det bliver holdt velsmurt, så man slipper for at skulle gå hele runden med smør, med tryksprøjten eller fedtsprøjten. Heroppe ligger der nye hårdstålsbolte, og de skal bruges til at bolte motoren fast her, så der kommer nye friske bolte, og I kan se, det har sådan en lang krave her, så gevinden ikke bliver slidt i hullerne her. Meget lækre bolde fra Rømerdal. Og det bliver dejligt at få det hele monteret igen. Her kan I se, det er en del af tryk af centralsmøresystemet. Sådan en lille fordeler her. Så det her, det kunne være fra systemet, op fra reservoiret og pumpen, og så fordeler det sig ud til de forskellige rør. Elegant, men i længden holder de rør ikke så længe, så det skal altså så lige skiftes og shines op. Hvad skal jeg sige her? Benzinpumpen er blevet skilt ad og renset selvfølgelig. Benzinfilter og den slags har jeg også tjekket. Det ser godt ud.
solenoiden, som er den, der ligesom slår strømmen til, den kraftige strøm, der løber til startmotoren hernede. Nu skal jeg flytte mig. Denne her er også blevet skilt ad og renset, så den fungerer. Den er magnetisk, og styrestrømmen trækker to kår dele sammen, så hvor den stærke strøm, der løber i de tykke kabler her, meget tykke kabler, det er faktisk lastvogns strømførende kabler, jeg har sat på der, for at strømmen kan løbe så lidt som muligt. Måske en smule overdimensioneret, men hvad pokker. Ja, vi går videre på bilen her, og så kan vi jo prøve at kigge ind gennem vinduet. Og herinde er der ikke meget tilbage, ser det umiddelbart ud til. Der er i hvert fald hul ned gennem gulvet her. Og rettet, ja, det hele sidder løst. Det så vi før med retstammen. Sæderne er væk. Gearkassen er væk. Gulvet er væk. Så gulvet er en historie for sig. Der er del af det, der var så dårligt og rådende, at det skal skiftes. Men ellers så har bilen det sådan set ret udmærket. Den er lavet af aluminium, derfor ruster den ikke. Og hvis man så kigger på sæderne, så kan man godt kigge derovre. De har det ikke super godt. Men det er ikke noget kritisk. Det skal bare vedligeholdes, og måske skal det syes op i noget gammelt, fint læder. Jeg har tænkt på at finde en grøn sofa i England, en god brugt sofa, som man så kan bruge til at sy gamle sider af, så at sige. Vinduesmæskermotoren blev skilt ad og renset og skyllet med æder og smurt op sidste år. Den er altså desværre gået i stykker, så der er noget arbejde der. Den skal vi have kigget på. Og det her system, det er en lille pumpe til sprinklervæske. Jeg har aldrig brugt den, men den er der, og jeg tror, jeg genorienterer den. Hvad skal jeg ellers sige herinde? Det er pyntelister. Alt sådan noget ligger her, klar til at blive monteret en gang til, eller genmonteret. Og hernede, hvis jeg lige peger hernede, det er nok svært at se. Hernede er pedalsystemet, altså den konsol, der sidder fast på chassisrammen herude. Den er meget vanskeligt monteret med nogle skruer, nogle bolte, som rent faktisk er umuligt at komme til fra bagsiden. Derfor tør jeg ikke helt tage den her af. Men der er slør i bremsepedalen fra side til side. Det er ikke så slemt, men nu man har det hele ude, så har jeg tænkt på, at det ville være en god idé at få det få nye bronzebøsninger lavet. Men det er, jeg går lige og tykker lidt på den. Herover ser vi et håndtag, det her til vinduet, og det er nyt, det vil sige, det er gammelt, det er fra 30'erne, men jeg har købt det hos Ashridge i England og fik to af dem for 50 kroner, og det var jo billigere end portoen. Men både det og så herover på venstre fordør var de knækket, det er mig selv, der har knækket dem, og det var skønt at kunne finde gamle originale håndtag og sætte på her. Alt det her har været gået efter. Alle dørhåndtag, alle låsemekanismer har været gået efter. Skilt ad, smurt, samlet igen og for nylig. Lige med en ekstra spændebold i akslen ud til dørhåndtaget, fordi den faldt af. Så det var ikke så sjovt, når man skulle åbne døren, så stod man pludselig med håndtaget i hånden. Det var ikke meningen. De små lamper, der sidder i loftet her, de er sådan set originale. Jeg aner ikke, hvordan man tænder dem. Jeg ved ikke, hvordan de er forbundet. Og derfor så lader jeg dem bare sidde, som de er. Ja. Hvis vi kigger. Ja, den er selvfølgelig blevet pletmalet over det hele. Langs kanterne, hvor den var sort, med sort maling, og den grønne farve også. Her kan I se, det er lige frem for køleren, det her flotte stykke aluminium med nummerpladen på, skal selvfølgelig monteres, og så står køleren op her. Det har jeg udbedret, der var hul i med noget kemisk metal, og det er faktisk ret effektivt. Det betyder, at der ikke er hul i længere, så har jeg bare malet den op med en god sort cykellak. Og i og med, at det hele er så smadret, så er der ingen, der kan se, at det ikke er særlig pænt lavet. Herover har vi forsædet. Det kunne man jo ikke se ind i bilen, fordi det stod her. Og det læderet er mørt, ikke så godt. Bagtæppet bagpå her er også slidt i kanterne og burde skiftes. Og rent faktisk, så har jeg købt gulvtæppe. Af den fineste slags. Gulvtæppet her er lavet af uld fra Wales i det originale mønster af grøn og sort. Vævet på vævemaskinerne fra 30'erne, så man er blevet genskabt, eller hvad skal man sige, restaureret, så de kan væve igen. Og Riley Register har så fået lavet et genoptryk, kan man sige, af rød og blå og grøn og sort. Og den grønne, det er naturligvis farven til den her bil.
British Racing Green. Så det er et lille projekt at få masser. Der er 5 meter tæppe her, og det skal så skæres op til gulvmåtter, og muligvis også bagsiden af tæpperne. Bagsiden af stolene, der er tæppebelagt. Det kan jeg ikke lige finde ud af, hvor meget man skal gøre ved. Her på bordet, der ligger pakninger. Pakninger til oliepumpen, til vippearmshusene, til topstykket, til timinghuset og til sumpen. Alle de her ting. Og her ligger min Vincenten Hattletons bog og nogle vedligeholdelsesmanualer og en kobling og et svinghjul. Det er dele til koblingen her, og svinghjulet ligger hernede. Det er blevet slebet op, så alle tænderne, som var blevet temmelig kvæstet, de er nu efterhånden, de er blevet lige og rundet af, så det kører godt, når startmotoren griber fat. Det er idlehjulet, som driver oliepumpen, og de her koniske bøsninger har det faktisk rigtig godt. Der gør jeg ikke noget ved det. Oliepumpen ligger her og har fået ny pakning selvfølgelig, men ellers ikke det store. Og ligger der ellers lækkerier her. Der er selvfølgelig nyt kabel til bremsesystemet. 5 mm stålvejer, 7 meter langt er det. Og vippearmshusene. Vippearmshusene skal have nye aksler. Og derfor så, jeg lægger lige derovre, så det ikke knaser. Og der skal vippearmene sidde herinde i med nye aksler, der kommer fra England. Ellers så kan jeg genbruge vippearmene og justere ventilerne godt og grundigt, så det kommer til at køre lækkert. Her ligger topstykket. Ventilerne blev slippet sidste år. Og det ser rigtig dejligt ud. Det er blevet dekarboneret selvfølgelig. Nu kan, så det er blevet slippet ned, og det skal males i en fin grøn farve. Og det her, det er til det dækslet hen over gearkassen inde i bilen. Sådan er der så meget. Hvis vi går ned her på bagakslen, herhenne, så kan vi se, at vi har bremsetrumlen her. Og så kan vi faktisk, som det står lige nu, trække halvakslen ud her. Og den får nye oliepakninger, således at olien inden fra differentialet og smøringen af akslen her ikke løber ind, som den har gjort her op og lægger sig på bremsebakkerne, fordi så kan man ikke bremse ordentligt. Og derfor så får jeg et nyt bagstykke, som har et moderne oliesejl på, og det er en fordel. Der er så diskussioner om, hvorvidt metallet er hærdet nok til at kunne i længden holde, og det kan det muligvis ikke. Men i hvert fald så er det ikke en bil, der kører mange tusind kilometer hver dag, så derfor kan den nok godt holde alligevel. En lille detalje er selvfølgelig, at alle smørnæbler hele vejen rundt er blevet enten de er blevet skruet af, renset, testet, at de virker, og så er der blevet pumpet fedt i, og de, der var blevet blokeret, de er så blevet skiftet ud med nye. Så det ser godt ud. Så det var lige halvakslerne her. Der venter jeg altså på dele fra England, og jeg har dobbeltgarderet mig, så jeg har både købt de gamle dags læderpakninger, som sidder her og er blevet dårlige, og jeg har også købt moderne bagstykker til akseldelen her, som har moderne olieforsejling hedder det. Ja, jeg går videre. Nu skal I se her i går, for de sidste par dage, der har jeg ordnet bagsmækken her. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har forstærket monteringen til baghjulet, eller beslaget til baghjulet, det der holder reservehjulet, med et stort stykke krydsfiner. Man kan ikke skifte krydsfineren her, fordi aluminiumskarossen her, eller pladen, er bukket rundt om, og sprækker, hvis man bukker den ud. Så hele krydsfinerdelen her lader jeg sidde og forstærker med noget ekstra krydsfiner. Og så har jeg trukket kablerne om og malet det med den her dejlige Winsor & Newton blæk, som har shellac i, og som har en rigtig flot overflade, som er sort mat. Det ser godt ud, det ser ikke for nyt ud. Og der har jeg ligesom malet hele vejen rundt alt, hvad der var lyst og hvidt, på grund af nogle reparationer. Så er der blevet grundet, og det så ikke godt ud, og det har jeg så gjort. Så har jeg herinde på listerne, den tværgående liste herinde, den var halvt rådnet væk. Den har jeg spartlet op med plastisk træ, sådan at jeg nu kan få det her beslag, det andet beslag til at holde. Det kan sidde her, således at der kommer to, og det er en god ting. Men altså meget dårligt træ, skrabet væk, og så fyldt ud med plastisk træ, og det bliver ligesom asketræ, både faktisk i farve og i konsistens, så derfor kan man arbejde ret godt med det. Og det betyder, at de to stropper her, den ene faldt simpelthen ud, fordi hele beslaget faldt.
Ja, vi kiggede ned i bagagerummet her, og det er her ledningerne kommer. Der er trukket nye ledninger, de løber ind i chassisrammen her, men de kommer altså ud her, og så bliver de fordelt ud, og der er til blinklys og til nummerpladelys og selvfølgelig til bremselys bag på bilen. En lille detalje, meget sjov, er jo selvfølgelig, at der er et ekstra lille rum hernede, hvor jeg gemmer vand til køleren, olie til motoren og træktorv, som jeg forhåbentlig aldrig nogensinde får brug for længere. Men der løber ledninger ud til små blinklysholdere herude. Er der. Her har vi, det er købt fra Auto Electric Supply i England. Bitte små LED gule lygter, og så har jeg lavet nogle små af noget meget tyndt blik, det bør egentlig laves om. Men meget elegante, små, diskrete gule blinklys her, som lyser kraftigt. Nye Lucas lygter er der, nyt lygteglas, nyt gummi her, men egentlig er indmaden den gamle. Bortset fra, at også her er der sat LED-lys i, som lyser både kraftigere og mere pålidelige end de gamle glødetrådspærer. Lidt udbedringer kommer der her. Jeg kan se lige i går, så sent som i går, tror jeg det var, der har jeg skrabet noget af det gamle kit ud, som er den samlet med her. Og det er altså et sted, hvor der kan løbe vand ned og ind, så derfor så skal det lige ordnes. Det er en lille bitte ting, der skal gøres. Her. Over bordet har jeg lagt frem forskellige dele. Startmotoren har fået en ny returfjeder på, således at tandhjulet springer frem igen. Jeg har haft det problem, at den rent faktisk ikke gjorde det, og dermed gik ind og beskadigede tænderne, når man kørte hurtigt. Men ellers så er den her startmotor, det er en Rotax, og det fungerer fint alt sammen. Det er meget nemt at vedligeholde og skille ad, en meget simpel motor. Fine kul, al den slags er i orden, så den skal bare monteres. Her har vi Scintilla-magneten. Og Scintilla-magneten er en klassiker. Det er en meget pålidelig magnet, der giver en god, stærk gnist. Kraftigere og kraftigere med omdrejningerne. Og som I kan se, er der ikke noget drev på her. Det skal lige monteres. Og så skal jeg tilbage til den, hvor jeg før kørte, et år har kørt med strømfordeler og en tændspole på batteriet. Så det glæder mig meget til, at den kommer på plads igen. Så en nyskabelse er et termometer. Det er ikke et, der hører til bilen, men det er et ret kønt termometer. Det er fra Mesco, og det er intakt, det fungerer, og den her skal så monteres ind i køleslangen. Jeg skal passe på mikrofonen, når jeg ikke snakker puster ned i den. Men det glæder mig til, fordi så kan jeg se, om motoren er ved at blive for varm, og hvis den er ved at blive for varm, så kan det være en indikation af mange ting, blandt andet at man kører med for mager blanding, og det var nok det, der gjorde, at motoren gik i stykker her for nylig. Plus en vandpumpe, det er en Bosch-pumpe, som bliver brugt i folkevognsbiler, som jeg vil gøre forsøget at montere. Det er Jakob Bonfis, har gjort det, og det ser ud som om, at det virker godt. Det er en lille, diskret pumpe, som forhåbentlig også kan holde systemet bedre i gang. Så lige det projekt der. Her ligger dele til gulvet inde ved pedalerne. Gammel bras, men altså en del af det kommer jeg nok til at genbruge, og noget af det skal laves om igen, så det bliver fint og nyt og stabilt og vandtæt. Og det bliver lavet med krydsfiner, der bliver malet med en god oliebaseret alkydlak, sådan at det suger ind i siderne, og den ikke suger vand derfra, og så kommer det til at blive godt. Hvis vi kigger videre, hvad skal jeg sige, motoren i sig selv er jo gået i stykker. Og det var fordi cylinder 3, der satte stemplet sig, og den blev revet. Så motoren, som I ikke kan se lige nu, den er ude hos Bernd Motormand på Amager. Og han har boret ud. Det var foringer. Der var allerede sat foringer i, og de er blevet boret ud med 0,1 mm. Alle fire nye stempler fra Omega. Og dem glæder mig meget til, at de bliver sat i. Krumtappen er blevet slebet, justeret op. Og nye hvidmetalslejer er blevet slyngstøbt. Og det er en gammeldags metode, som Bernd han mestrer, og det er altså meget dejligt. Så det er både plejestangslejerne og hovedlejerne til krumtappen. Og så skal vi snart have det hele samlet. Vi venter lige på et enkelt stempel, der kommer fra England. Det var gået i stykker, det de havde leveret. Et af dem var i hvert fald i stykker, så nu skal vi have et nyt. Og det tager selvfølgelig med Brexit 7 lange og 7 brede. Men det bliver godt. Han hjælper mig med at samle hele motoren og sørge for, at det kommer på plads. Og preselector gearkassen. ENV 75 preselector gearkassen. Den er hos Banjomeier i Tyskland. Og Banjomeier er en grundig mand. Han siger, at han vil have 3-4 måneder til at reparere den i. Den skal hovedrenoveres. Det bliver en
meget lækker gearkasse, når den kommer tilbage. Nye lejer, nye messingdele, nye bremsebånd, alt muligt er justeret op og perfekt. Så gearkassen er i topform, motoren er i topform, og så skal vi bare have bilen, resten af bilen i topform. Ikke? Og der kommer nye bremsebakker på, alle fire hjul, nye bremsevejer. Jeg får lavet nye messinghjul, dem kan I godt lige se, hvor de sidder henne. På flere steder under bilen, til at holde vejeren på plads, der ligger nogle små, fine messinghjul. De sidder blandt andet herinde. Nu er de altså væk, så man kan ikke se det, men her og hernede under, der sidder messinghjul, og dem får jeg lavet nye, for de var simpelthen slidt i stykker. De havde ikke drejet rundt, og derfor havde stålvejeren knævet sig ned i dem, og de var blevet slidt i stykker. Og det er selvfølgelig farligt. Bremsesystemet skal køre godt, og nye messinghjul bliver der lavet. Ligesom kardangtrækket, kardangledet, bliver lavet med nye bronzebøsninger ude hos Dyver ude i Kastrup. Og det er de altså vældig dygtige til, så det bliver dejligt. Nyt kardang, eller opfrisket kardangled, nye messinghjul til bremsesystemet. Og hvad laver han mere? Jo, han laver også nogle nye bronzebøsninger til nogle af vippearmsystemerne til gearvælgeren. Her foran mig, nu kan vi dreje lidt lys ned på, så det ser flot ud. Sådan her. Her er der nye dæk på hjulene. Så der sad jo indtil for nylig Dunlop-dæk på, og Dunlop har jo lavet et meget berømte dæk igennem mange år, men desværre holdt de op igen, og har lovet og lovet Billand, alle bilfolkene, der godt kunne lide Dunlop-dæk, at de ville genoptrykke det, men det har de altså ikke gjort. Til gengæld har de solgt støbeformene til deres originale Dunlop-mønster til et firma, der hedder Ensign, og Ensign-dæk, det er det her. Det er engelsk produceret, og de er identiske med de gamle Dunlop, bortset fra, at der selvfølgelig ikke står Dunlop på dem længere. Og dem har jeg nu købt 5 af, 4 til hjulene og 1 til reservehjulet. De er blevet afbalanceret, så de kommer til at køre godt og står klar her til at blive monteret. Og de er selvfølgelig monteret med vingeskruen her, som jo er en klassiker. Og det sjove er ved dem her, lige præcis de her, at de rent faktisk er originale også. Ligesom alt muligt andet på bilen, så er de her originale, og det er meget... Det er meget lækker kvalitet, og de er flotte. Og sådan en lille detalje, som er sådan noget af originalt, det kan jeg jo godt lide. Så jeg skruer den lige på igen. Nu jeg er hernede, så kan jeg jo også se, det har jeg glemt at sige, at selvfølgelig er støddæmperne, som er Armstrong Shock Absorbers. De ser måske ikke fuldkommen nye ud her, men de er alle sammen selvfølgelig skilt ad. Renset, træpladerne er blevet gået efter, der sidder træskiver inde i her. Gummi. Mufferne, som holder det hele på plads, er blevet skiftet, så der er kommet nye gummimuffer i, og de er blevet samlet. De er ikke blevet justeret med momentskrue, med momentnøgle endnu, men det kommer jeg til. Men det var en kæmpe forskel, det gjorde at få dem renset og få det på plads, så den kører simpelthen rigtig godt. Og ellers så igen, nye smørnibler, småting her der over alle vejene. Ledningsnettet har jeg også skiftet en hel del ud af. Det er måske ikke så tydeligt, hvad der har været, men en del af det er faktisk rigtig gammelt, og noget af det er så nye kabler. Både dels til blinklys selvfølgelig, til strømforsyningen, til startmotoren, og så alt, hvad der løber bagtil i bilen, bremselys, nummerpladelys og blinklys, er også nye moderne kabler, plus en del hernede fortil og dynamoen. Dynamoen er et lille kapitel for sig, fordi nu ligger den ikke her, den skal nemlig lige have vendt feltet, og det skal Ermin hjælpe med mig med. Men hvad hedder det, spændingsrelæet her, hvad hedder laderelæet, er blevet gennemgået og justeret ind efter dynamoen, som er blevet har fået nye lejer og er blevet renoveret over hos Hans i Ikast, som er vældig dygtig til det. Han hedder sgu da ikke Hans. Kurt. Her ligger der tændrør. Jeg har prøvet lidt forskelligt. Jeg kører med NGK A7. Det var egentlig det, der sad i bilen, da jeg overtog den, og det fungerer godt. Jeg har købt nye naturligvis. Jeg skal gå bort fra messingskruerne her, fordi de falder ud og bliver væk, når man skal tjekke tændrørene. Og derfor så har jeg købt nogle NGK tændrørshætter, som er vandtætte og meget elegante. De ligger herovre. Bare lige kom med.
Det er jo et dejligt skuffedarm, jeg har købt på Stævns. Hos en rocker, der havde en antikvitetsbutik. Det her er nogle meget flotte små tindrørshætter med silikonepropper, som kan tåle varmen og gøre dem vandtætte. Det er ikke noget stort problem, fordi der er ikke så meget vand, der kommer ind egentlig. Men de er meget små, lækre, elegante og uden modstand. Det er meget vigtigt på de gamle Riley-biler, at man har tindrørshætter, som er uden modstand. Jeg gentager, uden modstand. Hvis der er modstand i, så går det galt, og man får problemer. Så det skal man ikke gøre. Ellers så ved jeg ikke, hvad jeg mere skal fortælle om. Udover at... her står over køler. Køleren. Kølerlåget. Og det har jeg egentlig ikke gjort noget ved overhovedet. Andet end at jeg har smurt det selvfølgelig. Jeg har rettet en lille smule op på det. Men det har det egentlig meget godt. Og det bliver så noget til næste vinter, så skal jeg kigge på det. Jeg kunne selvfølgelig godt lige vise jer her, fordi... Ny kølerslange skal selvfølgelig monteres fra Riley Register. Ny rem til køleren, og her skal jeg vise jer, at propellen har fået nyt bronzeleje, også hos Dyver ude i Kastrup. Det var sidste år, han gjorde det. Her har vi, og det er en af grundene til, at der kommer styr på tændkablerne, det er, at der er sådan en lille rør, der skal monteres oven på vippearmsakslerne, eller oven vippearmshusene, og føre tændkablerne frem på eleganteste vis til tændrørene. Her har vi en ny stus til kølersystemet. Meget flot. Sådan her ser den ud, og den kan I godt se. Den er ny og fin. Men det er også nødvendigt, fordi her kommer den gamle. Det kan man godt se her, at der er forskel. Den er fuldkommen tæret op. Det er aluminium, der er ødelagt. Og der kommer sådan en ny flot en her til. Så det bliver nye lækre sager, der bliver monteret på køleren. Køleren har det i øvrigt ikke så godt. Har det jo lige ned sådan der. Den ligger her. Den er flot, men den er utæt. Her er den. Den er tung. Den er original. Det er honeycomb, altså bikube mønstret, og det er en lille smule utæt forskellige steder, så man kan se, at det har løbet. Og det har jeg absolut ikke fået gjort noget ved. Udover at jeg gav det kølertæt, skulle jeg ikke have gjort. Det viste sig især, da jeg hældte rød kølervæske på, fordi jeg troede, det var bedre. Det viste sig, at den røde kølervæske kan opløse det her kølertæt, hvis man er så dum at bruge det, fordi det sætter sig muligvis også i motoren. Men det betød, så læste jeg i det nordiske Riley Register klubblad, at hvis man skiftede tilbage til blå kølervæske, så kunne det muligvis være, det tætnede sig igen. Og det prøvede jeg, og det virkede en tid, indtil det holdt op igen, og nu er den altså utæt. Så derfor så bliver jeg nødt til på et eller andet tidspunkt at få gjort noget. Men indtil videre, så er det bare at hælde mere vand og kølervæske på. Her har vi sumpen. Renset, ny kogepakning, korkpakning hernede under i slamreservoiret. En enkelt finde er gået lidt i stykker. Det gør ikke så meget. Det er der ikke nogen, der ser. Det er på undersiden af bilen, og den sidder under motoren, og den skal selvfølgelig også monteres efter bedste evne, når motoren skal samles, og det bliver godt. Så har vi... Småting. De skal også skiftes. Jeg har købt et sæt nye pinbolte til at montere topstykket med. Og det her, det er de gamle. De er ikke rigtig dårlige. De er heller ikke rigtig gode. Så derfor så skifter jeg dem. Det kan de så godt gøre, nu jeg er i gang. Fordi det er kedeligt, at han knækkede pinbolt, hvis det skulle komme så vidt. Fjederne til at løfte, til at trykke ned på knastakslerne, de er fine. De skal ikke skiftes. Herinde på hylden ligger der også en anden ting. Det er tværlæggeren, der fungerer som motorophæng, og det er selvfølgelig blevet renset og poleret og skal males her med den fine grønne farve, motoren skal males med. Og så er der friske gummimuffer her. Det er meget dejligt, at der er friske gummimuffer, hvor der skal være friske gummimuffer. Farven til motoren, som jo ikke kan ses her, fordi den ikke er blevet malet, noget er blevet malet nu,
bliver Esbjerg maskinemalje. Den står heroppe. Her, Esbjerg maskinemalje, det er beregnet til traktorer, industrimaskiner og den slags. En dejlig grøn farve, de har. Jeg toner den med noget sort, så den kommer til at passe til British Racing Green eller noget, der ligner. Motoren må godt være lidt forskellig i farven, men den skal ikke være sådan skriggrøn eller knaldgrøn, som den her er. Det vil den jo ikke blive ved med at være. Men det er planen, at motoren bliver malet med det meget snart. Så snart den er færdig hos Bernd, så kan jeg gøre det. Den er blevet vasket i kæmpe motorvaskemaskine. Han har planet topstykket, han har trykprøvet den, og så har han boret ekstra huller til vandkanalerne, for det fik jeg ikke fortalt, at toppakningerne, den kan jeg lige vise her. Toppakningerne er lidt specielle, fordi de kommer fra Steve Hughes, som er Riley-ekspert i England. Han besøgte ham for 2 år siden, og han har fundet ud af, at der er et problem med cylinder 3, at det er præcis det problem, jeg har løbet ind i, at der ikke er køling nok på cylinder 3. Derfor har han lukket vandkanalhullerne foran på den her specielle toppakning for at presse vandet om bag ved cylinder 3 og 4. Og ikke nok med det, så har jeg også fået boret huller i, ekstra huller i blokken, så der kommer stor tilførsel helt ned til cylinder 4, før vandet går op i topstykket og bliver presset frem til køleren, som står herhenne. Og det er altså lidt af en opfindelse. Jeg kender ikke nogen, der har brugt det nu. Jeg kender flere, der har købt dem, men ikke monteret dem endnu. Så det er vi alle sammen meget spændte på, hvordan det skal gå. Og ja, det er vel det, det er de mest sådan i øjnefaldende ting, der er i gang her på bilen. Og hvis alt går godt, så vil Banjomeyer i Seevetal syd for Hamburg være færdig med gearkassen inden for et par måneder. Når det er klart, så vil vi køre ned og hente den sammen med Per, der også har et Riley-projekt, der står lige her hen ved siden af. Ja, så nu er vi i starten af april, og bilen gik i stykker i slutningen af oktober. Altså motoren gik i stykker, og vi fandt ud af det med gearkassen, der skulle repareres. Så alt det, der skal gøres nu, det er jo egentlig ikke så frygtelig meget. Nye oliesejl i bagakslerne, nye bremsebakker hele vejen rundt, nyt bremsekabel, montering af nye bremsehjul. Hjulene på selvfølgelig. Og så kommer gearkassen i, og så skal vi have motoren i, og så skal vi have startmotoren i ved samme lejlighed selvfølgelig, og skifte til magneten, scintillemagneten. Ud med tændspole og strømfordeleren. Så skal køleren monteres, nye køler, slanger, termometer skal i. Og vi skal huske at sætte køleren på bilen, selvfølgelig. Men inden da skal der også lige laves en vandpumpe, et vandpumpesystem, så der kan komme god cirkulation der. Og så burde bilen faktisk være klar til at køre igen. Retstamme og styretøj skal selvfølgelig også justeres, og så skidevær med gulvtæpperne. Det når vi nok ikke i år, men det bliver så til næste år. Man kan sagtens køre rundt uden gulvtæpper. Det bliver nogle dejlige ture, og det bliver en bil, der kommer til at holde i mange år, håber jeg meget. Tak fordi I kiggede med.